det, at mænd ikke fostres til at være sande mænd, og få sande værdier til, hvad det vil sige at være maskulin. Og det, at kvinder ikke tilsvarende får det samme, gør, at man egentlig mødes i det her fællesskab som mand og kvinde, med nogle enormt store forventninger til, hvad det er at være i det fællesskab, og så finder ud af, at de forventninger bare brister. Jeg tænker, at der er rigtig mange mænd, som kæmper med det her med at flygte fra alt, hvad der er følelsesmæssigt. Og det, de jo virkelig flygter fra, det er sig selv. Når vi mænd træder tilbage, så er det ikke fordi, der er noget galt med kvinderne. Så er det fordi, der er noget, vi ikke tør kigge på os selv. Så er der noget, vi er bange for hos os selv. Og hvad kunne det være for dig? Hvad kunne du være bange for? Hvad kan man frygte i din maskulinitet? Det er jo en nederlag. Nederlag? Ja. Eller møde noget, som jeg ikke kan håndtere. Og fordi jeg ikke evner at håndtere det, kommer til at optræde på en måde, som jeg ikke vil være mig selv bekendt. Netop det, for eksempel det patriarkale, eller det dominerende, det autoritære. Men det ligger jo slet ikke i egentlig det maskuline. Der er de fire arketyper. Der er en kriger, en elsker, en konge, en profet eller en vismand. Og alle fire vil være til stede i en afbalanceret maskulinitet. Det vil sige, at krigeren har en ægtræder i karakter, som en kriger gør, uden egentlig at have kongens og elskerens medfølende overblik, men er til stede med sin mod og sin styrke til at være til stede i det. Og den balancering af det maskuline handler jo om, i min optik, at Gud rent faktisk får lov til at rejse det op, som han allerede har lagt ned i os. Det feminine har jo overtaget, men har ikke et bud på, hvordan det maskuline skal udvikle sig. Og når det gør det, så er det med ubodelig skade i drengen, når det feminine tror, de kan skabe mænd af drenge. Det kan de ikke. Når det faderløse samfund er en realitet, så tror jeg egentlig, det er fordi det her store oprør, der kommer der i 60'erne, gør op med det, man ikke ville have, men det havde ikke noget at sætte i stedet for. Og fordi der er en moderafhængighed, så vil den kvinde, der gifter sig med dem, de vil opleve, at jamen, jeg har da vist fået en dreng her, og han evner ikke at træde ud af det her. Skal han det, så skal han have nogen at spejle sig i, som er der. Det kan godt være, at der er konflikter i det, men konflikter er jo for kvinder ikke et problem. Det er det for mange mænd, og derfor flygter de fra konflikten. Men hvis de vil blive i konflikten, og rent faktisk fastholde, at det her det er faktisk det, jeg mener, så er der rigtig meget, der kan forløse, og det giver hende en helt anderledes oplevelse af at være holdt af og elsket, at han bliver i konflikten. Det er helt nede i de her små ting i relationerne, at de forandringer skal komme. Og det sjove er, at det er jo altid sådan, Gud han bliver. Det er altid det, han er på spil. Den måde, som Paulus beskriver det her på, hvis man går lidt skævt til ham, så kan man meget lidt få det galt i halsen. Men Paulus, han har egentlig nogle fantastisk dejlige billeder på, hvad det egentlig er det her, at I mænd elsker jeres hustruer, som I elsker jeres eget legeme. Rent faktisk, så tror jeg, der er mange mænd, der hader deres eget legeme, som ikke kan lide sig selv. Og deri ligger en konflikt, som gør, at det rent faktisk er svært at egentlig give sig til den anden og elske den anden. Jeg synes, at vi som kirke har en kæmpe stor udfordring foran os. I forhold til at ture og løfte den her problemstilling ud i det åbne og begynde at tale med hinanden om, hvad er det egentlig, vi er i. Jeg mener, vi har noget, vi kan komme ind i den her debat, hvor vi rent faktisk med det her næstekærlighedsbudskabet og den måde, Kristus han er i forhold til kirken, at vi i det har et forbillede, som kan være meget, meget hjælpsomt i at forstå hinanden på en ny måde. Og hvis ikke kirken gør det, så bliver der et kæmpe tomrum. Og kirken vil simpelthen komme til at lide under det.